okay. Det er okay. Du så ikke. Det er okay. Så er pastaen fordi jeg smutter nu. Mille, kommer du lige herind? Hvad har du lavet på arbejde i dag? Vi har fået en elev fra Kina. Ej, det lyder da ellers spændende. Nej, han er ikke særlig god. Nej, vi beder om salg. Tak for mad. Nå, Mille, hvordan så gået siden sidst? Altså, det er bare stadigvæk sådan det samme, og jeg har stadigvæk sådan de samme problemer med min far. Og min mor, hun virker sådan lidt ligeglad. Du er ikke sikker på, at du bare overdriver? Jeg tænker, at nu her, der er piger på din alder, de har brug for noget opmærksomhed, og det kan jo være det eneste, du får. Rolig, det er okay. Det er okay. Du så ikke. Det er okay. Her er dine piller. Værsgo. Tak. Det skal nok gå, skat. Det er sikkert slet ikke så slemt, som vi går og tror. Hallo? Nej, du forstyrrer slet ikke. Okay, jamen så kommer jeg nu. Det er i orden. Hej. Jeg smutter på arbejde nu, skat. Far kommer senere.